Figur 201, insulinreceptorens virkemåde. Her har vi en cellemembran, som indeholder nogle enzymer, og her har vi insulinreceptoren, som består af to identiske halvdele. Og når insulin binder sig til insulinreceptoren, samles de to identiske halvdele. Og nu ser vi her, at insulinreceptoren den fosforyleres, hvilket vil sige, at den forsynes med en fosfatgruppe, som I kan se her. Og det medfører, at ATP det omdannes til ADP, hvor fosfaten efterfølgende sætter sig på receptoren. Ja, og den fosforylerede receptor aktiverer nu substratet i os, som binder sig til cellemembranen, og dette sætter gang i to forskellige kaskader. Og den ene kaskade, den går ned og aktiverer glykogensyntesen, som vi kan se hernede, hvor at glukose bliver omdannet til glykogen. Og den anden kaskade, den aktiverer glukosetransportøren GLUT4, som går op og binder sig til cellemembranen. Og dette gør, at cellen optager mere glukose og derved sænker blodsukkeret.